God eftermiddag. Lad os spise. Jeg har lige lavet sådan en alarm til sin video på engelsk. En halv time, så derfor så var der ringe nærmest 10 minutter siden, jeg står. Det er åndssvagt. Det er sådan online webbrowserspil. Men jeg lå og så Star Trek i går. Så skulle jeg lige have 10 minutter. Og lige hvile mig 10 minutter på øje, så faldt jeg søvn. Det tror jeg egentlig så godt, jeg vidste, jeg ville gøre, så det skal jeg så ikke gøre. Skal jeg så slukke? Jeg gad ikke at slukke, fordi jeg ikke set så meget. Så faldt jeg selvfølgelig søvn, og så vågnede jeg kl. 7 næste morgen. Så jeg vil gå min regning og betale det morges. Så jeg bare gå tidlig i seng i dag, og være bade og blive på bedre og sådan. Så det var så set kun sådan en der med en stor top på. Sådan en der med stor top. Og lidt ud af siden, så jeg faktisk næsten allerede for meget igen. Det var mindre, end det her, tror jeg. Ej, det er for meget ris igen, så det skal være sådan en. Et mål med en top på. Så der er ikke noget sovs. Så lave noget tamari sovs. Jeg vil gerne have fat på sådan en mere. Så man må prøve at holde mig til mit budget på en eller anden måde, som er, nu har jeg sat et dejligt mindre rundt beløb af til min opskrift. Og så er der 500 tilbage, så det koster 40 kroner sådan en der, men så vil jeg godt lige vente. Ej, for lige pludselig så lukker hjemme. Så jeg vil lige skal fat på nogle flere af de her. Men jeg er ikke nået så. Så er der så to frikadeller. Jeg fik fat i noget kylling. I går i Netto. På 16 kroner, sådan en halv kilo der. Så nu skulle jeg have det her i dag. Så det er spist hernede. 16 kroner, så det er lige til at det med at smide ind på en telefrost i 2 timer i ovnen eller så. Ja, 180 grader og 2 timer eller så. I frossen tilstand, så er de der i hvert fald ikke hård. Så skal lige noget salt på de her kolleger. Man kan godt smage, det er sådan en industri. Frikadeller, det er ikke sådan rigtig hjemmelavet. Jeg tror ikke nogen, der har stået. Jeg tror, det er stegt på en maskine. Det er ikke nogen, der er nogen, der har stået stegt i hånden. Der har det gør hjemme. Den fra Lidl, der er også stegt på en maskine. Men de smager til gengæld er rigtig frikadeller. Faktisk er Lidls middagsfrikadeller 3 for 35 er bedre end de her. De er også meget større, så der er også 5 for 35 eller sådan. Jeg tror, der er 300 gram, og det var så ret, at vi køber 5 gram stykke. De er i hvert fald meget større. Så jeg kan også bare købe sådan en 5 gange middagsfrikadeller på fredag, lørdag til weekenden. Købe sådan noget også. Og et glas brun sovs 15, det er så 50 kroner. Så 2 videoer der, morgenmad, skolen, aftensmad, 2 engelske her, det der er Erlands sim, så vil jeg så set bare gå i seng nu. Så Star Trek og YouTube og nyheder og sådan noget. Og Twitter. Så går ikke ned og hælde og sådan noget, for der er kun 500 tilbage og sådan noget.
mangler at betale to ting mere. Jeg mangler at betale, og jeg kan fyre næsten 300. Så jeg starter med næste uge. Jeg mangler at betale mit afdrag til den der åndssvagt dyre shopperkredit med gebyr. Lidt over 1200. Jeg trukket midt i næste uge. Så man bare torsdag har betalt afdrag til to kassekredit i dag, så der er penge på dem på torsdag for eksempel. Torsdag eftermiddag eller fredag er der været på penge på igen. Så men må du være med at bruge, du må få stoppet. Jeg har prøvet at pålægge, så. Nej, jeg har ikke pålægget nok, så køb bare en bak. Køb bare en bak, det forstår jeg mere. Om nu. Sådan nogle lille fredag, ikke den her weekend, men næste weekend. Og der er også med distorpøls og sådan. Jeg kan få 8 liter cola på 35 der. Smager fint nok. Det smager i hvert fald bedre end frostfrikadeller. Ja, de er sådan lidt slatne i det. Ja, det er sådan noget fars, der har hakket ud på en meget fint ud på en maskine. Det er sådan noget maskinhakket fars, der ligesom en svamp. De har givet meget, meget super fint ud. Ligesom sådan en skuresvamp. Altså de har givet sådan helt ud, ligesom sådan noget fiskefrikadellefars, sådan noget flydende noget. Men okay. Så hvis man køber den 15-20 kroner nedsat, så er de da helt klart penge værd.